Hvem er stærkeste i snebboldkamp? Er det Danmark eller Island? Det er klart Island. Vi har mere erfaring end Danmark med snø, så det er klart. Ja, det er vel Island. Altså, en syg hoved jo. Altså. Men i 3-1? Ja, men ja, men altså han, jeg vil sige synd. Vi kaster hårdt, jeg stakker om dem alle, så det er fair nok, 3-1. Jeg vil sige Sølvi, du tæller for 4. Ja, Island er bedre end Danmark, ikke hvad? Så kom, mand! Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.